ser her, det er ikke olieforurening, det er flueforurening. Så har vi så, hvis du kan se dem på billederne, at vi har lægflies, og de er en milliard millioner mest af dem. De laver helt skjult over vand, som vi så over tidligere, hvor de lå inde i vandkanten. Det var bare, som om det var råolie, der var skyllet ind. Så nu kan vi se, hvordan de flyver, hvis vi kan se dem.